det er dejligt. Hov, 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 hov. Du må lige sætte dig for, Halli. Det er for vildt. Ja, den er altså enig mod valg. Ja, det er hun. Hej. Jeg tror, der er en bob og lum lige der. Ja. Ja, det lugter Hmm. Overfald! Ja, 8 dage, faktisk. Det er Halli og Gaia og Angie. Og Perry. Og Bella. Og Isa. Og så må det der være Albert. Det er det også. Hej Albert. Men er det blevet 7 uger i dag? Men det bedste, det er ben. Det ændrer sig ikke. Det er ikke nemt at få ferie, fordi jeg skal altid have mine ben. Eller? Albert, der var hen og lavede bummelum. Jeg er ved at vaske Rini. Derfor sad hun. Har jeg lige gået lidt tid med det. Men imens der leger de jo bare de små. Endi har mig lige fanget en bamse. Og Albert spiser. Og Bella prøver at se, om hun kan snuppe bamsen. Nej, hun bliver bare angrebet af Indy. Og her kommer Perry med kødbenen. Og her ligger Isa. Oh. Og Gaia. Selvfølgelig. Det kan jeg godt se. Der er kommet papir oven på maden. Hvad kan man nu?
Ja, lige inden jeg strikker det væk, hva'? Ja, hvorfor har man så lagt sådan et stort stykke papir ud? Jo, det er fordi, det skramler dejligt. Og så skal man helst ikke være bange for alt det skramleri. Og det er der sådan set ikke nogen af dem der. Så det er jo godt. Kommer Albert. Og Carrie ligger ned og står ind i ovenpå. Og Gaia står og kigger. Og det må være Isa, der sidder der så. Isa er der også. Harry, den ligger sådan ned og stadigvæk er alt for ovenpå. Nå, slap dig ind med ham, Harry. Hvad? Kommer I så måske? Det. Isa spiser kødben. Gaia render derude ved fuglebadet. Er det Albert, der ligger ned også? Jeg gemte det. Ja, det er Albert. Så kommer han hoppende ind i. Carrie, der sidder forrest. Og det er Beauty, der ligger over sammen med valpene. Man finder sig i alt muligt. Så Bella. Det er Bella og Gaia. Og herovre der foregår bisserne, men det er nu Isa og Albert, der slås. Og Indy, han ligger bare gaver i et tog. Den er det jo. Hvem er stærkest? Så ja, vi får en lille tur, Isa. Ja, Indy. Hvor er det irriterende, hva'? Nu blander Halli så også. Der er sådan lige lidt. Jeg tænker, nu er det blevet sommerklippet. Hvor er det?
hun skal på ferie, så skal det ikke være alt for besværligt. Vi er færdige. Ja. Og Bella. Hvad gør jeg? Ja, jeg skal bare sige, at det kommer der nogen i gang. Ja. Jeg skal bare tige stille, for andet så kan jeg ikke filme jer. Nej. Hvad så, Albert? Ja, Bella. Det så bare så sjovt ud i Gaia, hun sad og skilte dem alle sammen ud lige før. Men jeg kan ikke komme til at filme det, for jeg har ikke apparatet med høden. Så har jeg så hentet det. Og så er hun selvfølgelig færdig med at skille ud. Åh nej, nu er der ikke mere batteri. Nu vil vi se, om vi ikke kan nå at få lidt, men det løber helt ud. Sidder du bare derhen og skælder ud for dig selv, hva'? Det er heller ikke så farligt. Nu kan man bare sætte og sige, wow wow, af de andre. Det var så sjovt ud. Ja, nu kommer du alligevel. Det er godt. Skal vi hen og tage kampen op igen? Ja, du skal tage kampen op. Se ham der, han var tæske Hallig. Nej, det er jo Bella. Det er jo en pige. Det er jo Bella, der slås med Hallig. Hvad er Albert tæver Perry? Så får hun. Så. Det gør jeg ikke, hvad mere, man skal være sådan.